Lars Brandt Sørensen. Vi kalder det lidt en Molbo-historie. Vi troede, den her parkeringsplads skulle nedlægges. Nu er der puttet asfalt på den. Der må være en mening med galskaben. Det er der. Vi har nogle drenge her, som kører bag ved mig, som er helt vilde med at skate. Og da Låstorvet blev dækket til i sand, som jeg også synes er en glimrende idé, at Frederik har gjort, jamen så har vi, manglede vi simpelthen et sted til de her drenge at kunne skate. Og så havde vi et lille stum parkeringsplads her, hvor vi lige kunne lave noget frisk asfalt, og så har vi sådan set et skateområde. Det er et midlertidigt område, ja. Altså de får et rigtigt område, og der bliver noget anderledes betonunderlag osv. Ja. Hvad vil det sige? Ja, når vi får lavet hele parken, den endelige guldrendede løsning, som jo forhåbentlig står færdig om et år til halvandet, hvis vi er lidt optimistisk, så kommer der et rigtig super professionelt skateområde med støbt i beton. Det er det, der skal være. Det her det er rent midlertidigt. Lige om lidt til efteråret, der får vi parkeringspladser herovre. Og så får man masser af parkeringspladser også her.